I dag havde Peter den her Ultra Black Monster med, som vi skulle smage. Men dagen startede klokken 4:30 nede i Nords, hvor jeg selvfølgelig lige startede med en steady, mens jeg svarede mine online klienter. Derefter skulle jeg nok have den mest vederstyggelige morgenmad, nemlig havregryn og mysli sammen med en proteinshake. Det er simpelthen det mest fattige, jeg ved. Derefter kom Frederikke med godt humør fra morgenstunden, og jeg var klar til at have Peter. Til min overraskelse havde han den her Ultra Black Monster med, som faktisk smagte overdødigt nok. Jeg tror måske det er solbærsmag, men jeg er ikke sikker. Derefter kom Harry lige forbi, fordi han skulle have en træning. Han er altså en høj og smuk mand. Jonas var så sød i dag at have kardemommesnore med. Det ved I kan noget. Dagens sidste klient var Nikolaj med de stive nipples. Han havde en hvid satan med, og den går man altså ikke fejl i byen med. Ligesom man ikke gør med bicep curls. Emil forstyrrer altid vores træning, nok fordi han ikke har så mange venner. Så vi fodrer ham lige med en is efter vores træning, således han føler sig en del af klubben. Da vi har spist vores is færdigt, kom jeg hjem til den dejlige Clara, som sørgede for overdød i aftensmad.